Hvis jeg kører ud og sprøjter en mark mod ukrudt, så gør jeg det en gang om året. Det her, det lukker du ud i to gange i ugen. Og det er giftigt, og det går ud og ødelægger vores vandmiljø. Så er jeg nødt til at opponere og sige, hvordan kan det være rigtigt? Nå, jamen, jeg har været ude at handle lidt for en gang skyld, så skal vi se, om man kan få sådan en supermarked. Der kan man få lidt grøntsager, som kommer herned i, og lidt ting, og ja, så har jeg så lige noget opvaskemel med hjem. Man skulle forbyde opvaskemel 100 år før, man skal fylde Roundup, hvis man vil noget med miljøet. Det der opvaskemel, det smider vi jo ud. Vi vasker det op to gange i ugen. Det, jeg sprøjter ud på marken, det sprøjter en gang om året. Neofos opvasketaps med sådan en plæk i. Ja. Og så lægger den i sådan en pose. Og genial fra firmaet af, der er den lavet med sådan en knop på midten. Så hvis nu man har en halv opvask, så kan man ikke dele den. Og hvad gør man så? Så putter man den helt i. Og det står heller ikke, hvor farligt det er. Det er sådan nogle billeder af nogle børn her og sådan noget. Det er faktisk så farligt, at hvis der er nogle børn, eller vi andre kommer til at spise af, så brænder det spiserøret væk. For lige at illustrere, hvor stærk sådan en den er, så prøvede jeg lige i går. Og ja, så har jeg lagt sådan en lige på noget sølvpapir. Staniol, som vi ved er noget af det stærkeste, vi har. Og ja, der er ikke meget tilbage af det, så kan man se her, det forsvinder bare lige ned igennem. Den er ikke engang opløst endnu, den her. Se her. Så stærk er det. Den ligger der mest af den endnu. Og jeg har bare puttet varmt vand i, og så sat den der. Hvis det ikke er tankevækkende, og vi har politikere, der vil forbyde alt, for eksempel Roundup, vi har ude i marken, samtidig med alle forbrugerne, de bruger sådan noget. Nu har jeg ikke nogen pesticider her, hvis jeg havde det, jeg lod det på, der vil ikke ske noget som helst. Jeg vil sige, at hvis du skulle opvaske mel godkendt til, at vi skulle bruge det i landbruget, så ville det aldrig nogensinde blive godkendt. Det ville ikke komme igennem nogen ting. Og jeg har et rigtig godt bevis på for folks forståelse og frygt for det. Jeg hørte lokalradioen der, men jeg kunne ikke komme igennem den til, da jeg kørte ud i marken, hvor de snakkede lidt om det der, det er også træls, de ukrudt hjemme i indkørsel, og det var så meget. Så er der en, der ringer ind og siger, at hun havde et godt råd, fordi at det der Roundup, det var så farligt. Så hun brugte æggesyre, og så putte hun salt i, og så lidt opvaskemel. Det kunne tage. Så siger ham der, verden, den hold op, det skal jeg da prøve, det må vi da have spredt det der. Jamen, hallo mand, det er jo 100.000 gange værre, end at bruge Roundup. Altså sådan en opvaskemel og alt det der syre og æggesyre. Men det er jo igen folk suvin her, ikke? Jeg har en anden en her også, som vi har købt på et tidligere tidspunkt. De er pakket ind i plastik, så får man det ikke på fingrene. Det er som mikroplast, det bliver opløst. Hvor det bliver af, ved jeg ikke. Jeg tror ikke, de fanger det i rensningsanlægene. Så jeg tænker, fiskene, de fanger det. De er nok være glade ved det, så er de pakket ind, når man køber dem. At selvom der sætter sovs på en tallerken, der har stået den derovre, så forsvinder det. Og det er da ikke fordi, at den derinde den spuler så hårdt. Det er simpelthen derfor så meget kemi i, at det opløser det. Og det er jo tankevækkende, at det så regner ud i rensningsanlægget. Nu har vi så lige haft en masse regnvejr, og så, ja, så fiser det så lige igennem. Og det har man så 5.000 tilladelse til hjemme i Danmark, som kommunen de administrerer. Og så lukker de direkte ud. Hvis jeg kører ud og sprøjter en mark mod ukrudt, så gør jeg det en gang om året. Ude på selve jorden, hvor der er en milliard bakterier, der omsætter det her. Det her, det lukker du ud i to gange i ugen. Og det er giftigt, og det går ud og ødelægger vores vandmiljø. Så er jeg nødt til at opponere og sige, hvordan kan det være rigtigt? Det er den dobbeltmoral, eller tidobbeltmoral, at jeg opponerer mod, for det kan ikke være rigtigt, at mennesker ikke kan se, at det her det er farligt, og at det skal man gøre noget ved. Men man accepterer, at det er det. Så prøv at gå ud og se, hvad vores er i forhold til. Det er der, jeg vil hen. Vi bruger jo opvaskemaskinen, fordi vi ikke gider at bruge en børst. Fordi hvis du tog en balle vand og en børst og lidt sulfur, som vi gør i gamle dage, så er det ingen problem. Det kan du bare hælde ud. Hvis nu man tager opvasketaps væk og siger, at det må du ikke bruge mere, så er alle opvaskemaskiner overflødige. Så kan du ikke bruge den. Det er jo ren kemi, der skal til for at få sådan en tallerken ren. Når man ved, hvor meget man skal stå og skure på en tallerken, der er indtørret sovs eller indtørret havgrøden på fra dagen før, så sætter man i en opvaskemaskine. Så putter man så meget kemi på, at det kan falde af. Og så sætter man til lige med fosfor til, som er en knap ressource på jorden, som er det, der giver problemer ude i havene med alger. Det sætter man direkte til at lukke ud. Ah, men det ryger i renseanlægget. Ja, men i København blandt andet en gang om ugen, der lukker man alt lort direkte ud i Øresund. Der blev det da ikke renset fra. Og man renser jo ikke 100% fra. Jeg har ikke fundet nogen endnu, der vil prøve at drikke et glas vand, eller det kommer ud i rensningsanlægget. Og vi andre, vi kan nemt drikke det, der kommer ud i drænrørene. Der er ingenting i.
Og det er jo lidt det. Så vil man tage al kemien fra os, så vi skal til at gøre som i gamle dage. Så siger jeg, hvad hvis jeg nu tager kemien fra jer? Så skal I til at vaske op med hånden igen, som I gjorde før. Det kunne I da godt overkomme, det kan de fleste. Det kan faktisk være hyggeligt. Det var det, der var hyggeligt i gamle dage. I dag smider man lige arbejdsmaskinen og sætter sig hen og ser sin iPad, og så er det det.